Sådan der. Sådan der, hvad så guys, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står i dag her sammen med Søren, den store knight. Du er sådan helt hovedet højere end mig. Jamen jeg går. Sådan der, det var perfekt det der. Vi ser sej ud, det gør vi. Nå, Søren, ved du hvad, det er min nye træningssæt det her. Vi skal træne mave i dag. Yes. Og jeg er ikke lige så meget styr på fitness, det ved jeg ikke om du har. Men jeg tænker i hvert fald det der med at træne mave, altså. Det er vel noget med at fylde den op. Mm-hmm. Og så ligesom sørge for ud, så den ligesom bliver større og sådan noget der. Så det er det jeg tænker. Vi skal nemlig ud og have noget sushi i dag. All you can eat, running sushi. Så jeg tænker bare vi skal sætte os ud i bilen. Skal du se svin eller hvad? Jamen, du skal ud og se svin. Så har han ikke set den nye bil nu, ved du hvad, jeg tager gift af dig på, fordi så er stilen lagt. Det hun er pæn, ikke også? Skal vi lige sparke dæk på hende? Spark lige. Det er godt det der. Det er nogle flot dæk. Ja, ikke? Skal du køre sladen? For jeg. Ja, altså jeg må ikke rigtig, så... Så tager jeg. Ja, det er jo. Du lige låse op. Ja. Kæft for smart, mand. Det hedder nemlig en lille fyr, der sidder herinde, det kan jeg da godt. Hvad mener du dog? Det er da bare dig og din lange pinde. Så er der samme plads. Ej, ikke så meget benplads, hvis du skulle sidde nede om bag i hvert fald. Nej, men så må de jo finde flot. Så må de få sig nogle kortere ben. Den kan noget. Ja, den kan det. Den kan noget. Prøv at se rettet, mand, og det hele læger, og så er der harplads. Ah, men hold da. Det er kæmpe lir. Hvad siger du så? Det er fandme ikke... Det er for sjov. Nå, nå. Så er vi fandme ude på motorways. Den trækker godt. Den er hisse. Den er hissig. Okay guys, så hvis I ikke fangede den før, det vi skal, det er, at vi skal finde en running sushi restaurant, som der for det første lader os optage. Det regner med, at de gør. De har ikke nogen problemer, vi bare sidder for os selv og snakker lidt med os selv. Det gør jeg tit. Ja, vi skal ind og æde så meget running sushi, vi kan, og så skal vi, både mig og Søren, vi skal konkurrere lidt, men vi skal også prøve at se, hvor mange tallerkener vi kan få. Så det er ikke lige helt, fordi nogle gange er der to sushi-stykker på en tallerken, så det er ikke, om man lige sådan skal tælle op på et stykke papir, om hvor mange man har spist, eller om vi bare tæller tallerkener. Det er lidt helt som op, så jeg plejer bare at køre hjem. Ja, vi kører bare igennem. Og nogle gange så tager de nemlig også tallerkenerne. Det er lidt øv. Men vi prøver på at lave så højt et tårn vi kan. Det er vores mål. Og så må vi så se om hvem er mig Søren der vinder. Jeg tror det er Søren der vinder. Men det er også bare lige for at se hvor meget vi fucking kan æde. Bare for sjov skyld. Jeg har ikke spist hele dagen. Jeg har spist to gulerødder til frokost og så har jeg drukket en Monster i dag. Så, men du har fået en lille bid mad, har du ikke? Nej, jo, jeg kørte rester og sådan en halv tærte vi lavede den anden dag til aftensmad. Ja, det er også lige med altså hvis man skal lave mavetræning, så er det også lige med at få maven i gang. Vi skal altid have opvarmning. Ja, det går aldrig og så går i gang med at træne uden opvarmning, guys. Det skal jeg huske. Så spiste lige tre spejlæg med robot til inden jeg kørte. Præcis, så det handler om at lige at varme op en gang, før man er helt klar. Så altså, før vi ankommer så. Kan du lige give plads nede for neden? Ja, det skal jo ikke være stram. Jeg ser der er mange der er to på, så vi skal bare give los. Der er meget larm herinde og sådan noget der, så men jeg ved ikke, kan man sætte kameraet her eller sådan noget? Sådan der. Kan man nogenlunde godt have den her? Vi må lige opdatere undervejs. Jeg tænker bare lige tage den første. Lad os mærke... Hvad f*** er det der? Det der? Den der? Det er... Bare tage den. Ligner rabarber eller sådan noget. Det er formbløs, hvad er det her? Det er sgu ris i. Nøj. Har vi skal have noget soy? Har de sushi? Nej. Nej. Åbenbart. Har de wasabi? Altså, jeg kan huske godt tage en til. Det kan jeg ikke. Det handler ikke om at være så uambitiøs. Jeg vil lige først taste test, den her den ser fandme mærkelig ud. Jeg ved ikke, hvad det er, man ligner... Det smager fucking godt. Åh, der er sådan noget chili mayo ovenpå. Åh, det er vanvittigt. En tallerken down, many more to go. Det er guf. Mm-hmm. Du har trænet hjemmefra. De fløj ned på 2 sekunder, dem der. 1,5 minut senere. Det begynder at ligne nu. Hvad er det for lige vedkommende? Ups. Vi er først lige begyndt. Det kommer bare sådan. Jamen de kommer jo ligesom lige til en, man kan ikke undgå lige her. Så kommer der lige sådan en til. Når man skulle ned og lade den gå alene hjem. Jamen og så... Ej, hvor er du flink. Så er 2 på en gang. Skal du have en? Jamen så giv mig. Så. Der er smæk på. Der er sikkert også nogen, der tror vi snyder, så vi er nødt til lige at... Men det smager faktisk, den ser sygt mærkelig ud, den her. Prøv at se den. Den ser vildt mærkelig ud. Men det smager godt. Der er sådan noget chili mayo oven på toppen. Ej, nu kørte sund med grønne på min. Ej, sadens. Der har cirka været en eller to stykker på hver. Så mange tallerkener er du oppe på nu? Jeg er oppe på 12, så det er 24 stykker cirka. På 5 minutter. Ja. Jeg vil sige, at de har nogle mærkelige ting, de har stået her. Ej. Du har en sushi med hindbær ovenpå. Jamen, det kan sgu da kun være pis godt. Taste test. Den er god. Den skal vi smage igen. Nej, den er faktisk god med. Er den det? Ja. Jeg fik en med sådan nogle smagste peanuts om på lige før. Altså jeg kan godt mærke, at jeg begynder at blive lidt presset. Jeg har kun spist 13 tallerkener, så det er sådan noget 26-25 stykker. Søren han er golden. Vi kører den. Hvor mange er der? Der er 19. Der er 20 lige om lidt. Jeg laver kun sådan en stabler af 20. Vi må på Jensens Bøfhus næste uge, er det vi gør? Eller Bones? Jamen det er kartoffel, det gider jeg ikke. Er der ikke all you can eat sparrows på Jensen? Jo, men det var på Bones. Det er all you can eat sparrows på et tidspunkt. Guys, jeg kan mærke, at jeg gik ambitiøst ind til det her projekt her. Men min stabel den er kun på... Den er på 15 stykker. Men Søren han er altså en gang med sin anden runde af 20. Yes. 22 stykker nu.
Jeg føler allerede, jeg er blevet besejret. Det er det der med, at man skal varme op, hvis man skal lave mavetræning. Ja, jeg glemte at øve hjemmefra. Det er fandme, jeg har kun spist 2 gulerødder, da jeg har drukket en Monster. Men jeg spiste også rigtig meget McDonald's i går, så det handler også om at lige at... En mere. Velkommen til sushi-tid med Jax. Ej, jeg er næsten lige ved at brække mig. Gør der ingen svagepisser. Jamen, det er godt, jeg har Søren med, ellers så vil den her video så meget ynkelig ud. Der er fucking ristet løg på den her. Tyve skal jeg op på. Ja, så tager vi lige 25 bag. Ja, det er også dessert. Det er lige herovre. Der er til plads en mere. Det kan være, at vi skal slutte på en hotdog. Jeg skal have en ristet. Skal vi have en ristet til at slutte bagpå? Ristet. Det bliver vi nødt til. Jeg tror umiddelbart, at jeg besejrede det 16. 16, nej 17. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tallerkener. Og så er han op på 20 og... 26 stykker. 26 stykker, mand. Gang det med 2 cirka. Du er i hvert fald over 50. Ja, ja. Jeg har haft en tallerken, hvor der kun har været en på. Men altså, han er begyndt også at blive en presset mand nu. Jeg har ikke skidt af hjemmefra. Det er det der med opvarmning der. Man skal sæbe huske at varme op, og så går mavetræningen galt. Jeg prøver at lave dybe vejrtrækninger. Go Søren. Absolut. Der er lige mug på toppen, men det tager vi med. Det er ekstra smag. Nej. For fanden, du gav mig heller ikke. Nu sidder Søren lige og regner på det. Der er 28. Men det er jo mega svært. Der er jo ikke noget. Altså. Der er jo helt tomme. Hvad sagde Søren? Hvad gør vi nu? Nu må vi tage hjem. Nu må vi tage en flødebolle. Der er flødebolle. Der er bacon chips. Okay, det vi har aftalt nu. Jeg er game over, tror jeg. Måske lige om 15-10 minutter tid, der kan jeg måske godt presse en mand ned. Jeg kan mærke, at jeg er game over. Jeg har 16 på min. Søren han er på 28. Og vi har sagt til ham, hvis han kan ramme 32, så han har lidt dobbelt af mig. Så quick math, altså matematik A. Eller jeg er kun på B, men jeg fik 12 i eksamen, så det er fint. Ja, det er sjovt bare så. Nå, jeg fik 12. Nå. Jamen det gjorde jeg da. Ja, det var også bare lige så. Hvor meget fik du, Søren? Jeg er i hvert fald ikke 12. Okay. Tror jeg snyder nu? Hvem snyder? Det er da... Nu fortæller du seerne. Det er vegansk sushi. Med chokoladesauce på. Ja, det er ikke rigtigt. Ja. Det er sojasauce. Ej, det håber jeg fedt med. Det håber jeg lidt. Prøv at lykke. Ej, skal du bare gå sådan her? Live. Live, smart. Du får bare banan på running sushi. Så ved man altså bare, at man er i Jylland. Hvad fanden er det med Jylland, bror? At vi har ristet løg og bananer. Det var ikke noget. Og bacon. Hvad er det, du har fået den der? Jeg har lige fundet en bubblegum i. Sådan en, hvad fanden er det hedder, de der uden mælk i. Vegansk. Også det, men det, hvad fanden er det, de er sorbet. Og så er der chocolate. Den er god. Er du gået i stå med dem der? Man er jo nødt til lige at fylde den anden mave op. De skal fyldes op sådan i takt jo, ellers så overbelaster den et andet og sådan noget der. Ah. Det er ren kemi jo. Der kom Søren sidste to. Vi har måske snydt lige med et par stykker, mand. 32. Nej, vi har sgu ej. Nej, det har vi ikke. Lige før du bare tager to på en gang. Det bliver for hårdt. Kan man mærke sveden komme frem, eller hvad? Det begynder at blive lidt ud på panden. Det begynder at blive en presset mand. Prøv lige at skrive ned under kommentar, for hvor mange I har spist på en gang. Lige her. Lige her ned under videoen her. Lige her ned. Kan I se dig, Mar? Lige der, Mar. Præcis. Sidste to. Du har den ene i munden. Gør det for viewers. Mm-hmm. 5.000 likes, og du kan spise den næste. Nej. Husk at like, guys. Hvis ikke liker, så kan Søren ikke få den sidste ned. Ja. Kan jeg like, ikke også? Ja. 5.000 likes, ellers så kan jeg ikke få den sidste ned. Skynd jer. Står jeg uden partner? Jeg er lidt bange for min overlevelse her på Paradise Hotel her i aften, men ja. Jeg håber i næste uge, at jeg kan overleve til næste uge, og så får mig en ny partner der. Men jeg tror desværre, han er gået på toilettet. Så min partner er tilbage, og lyder tømme ryggen. Er der så plads til mere? Jeg havde lige en lille en, der lige skulle. Han skulle lige ud og svømme en gang. Jamen jeg tænkte, der var også noget isbar. Skulle også lige have en is. Og man lige skulle over og kigge på det. To med, så vi rammer 50. Jeg overvejer faktisk lidt at gøre. Jeg skal lige have desserten. Men udenbart, så er vi oppe på de 48 lige nu, så Ja, jeg har 32, og det siger, du har 16. Jeg har 16, ja. Du var lige stablet dem en gang lige før, men Jamen, hvis jeg spiser to nu, så har jeg jo 34. Så mangler jeg kun 6 for at have lavet to 20'er. To 20'er. Du må presse dig selv. Jamen, det er fandme også. Så er det eddernæmme også ulækkert. Kan han gøre det? Jamen, hvad gør man ikke for seerne? Altså, nu så de ramte de der 5.000 likes. Ja, jeg håber godt nok, der er 5.000 likes, og så sidder Søren og spiser forgæves. Så, en mere. Hold. Det var den sidste. Så. Vi skal da guffes. Mom. Jeg kan ikke engang se, hvad du laver, fordi der var sådan to store tårer. Der er jo sushi herovre. Det er fordi, vi sidder og spiller Warship med sushi. Så kan man ikke kigge over banen. 36.
gange 2, så er det, hvad, det er 72. Vi giver 200 kroner per mand, så det er 400 kroner for mange, mange stykker sushi har vi fået. Så og mange stykker havde jeg, jeg havde 16, så det er 48 stykker gange 2. Det er lige under 100 stykker sushi. Så. Det er sådan en aftermath ser ud. Men Søren, vi er jo ikke helt slut endnu. Ej, vi skal lige have en hotter. Vi skal lige slutte af på en hotter. Det. Nå, pølsebistroen i Føtex har lukket, så... Og quick food. Så vi er ked af at skuffe her Okkerstrøm. Vi havde ellers gjort det kun for ham, men der skulle ikke lige nogen pølsesteder, der er åbent. Det er også en mærkelig kultur at have, at der ikke er nogen pølsesteder, der er åbent på det tidspunkt her. Ja, man kan godt lige spise. Bare lige klokken sådan. Er kun 19 eller sådan noget. Man skal jo kunne få en hotdog, ja. Når man skal bruge en hotdog. Ja, 19.20. 19.20, mand. Kan man ikke engang få en hotdog på den her tid af døgnet i Aalborg? Det er simpelthen infrastruktur, der har fejlet her. Jeg tror faktisk godt, hvis du kører på en tank, men så koster det også 72 kroner stykket. Ja, det er fandme rigtigt, man. Det har man ikke lige råd til. Glant. De koster 10 kroner derinde. Det er sabme. Det er value. Nå, men i hvert fald, jeg tror mig og Søren, vi runder af. Vi skal til at hjem, og vi skal til at slå mave og sove. Jeg tror, jeg kommer i madkoma, når jeg kommer hjem. Det er helt sikkert. Ja, det fandme godt. Jeg er med. Jeg er fandme også med, man. Så skud til Kings i Aalborg. Vi har ikke fået maden, men det smagte sgu fint, og vi blev sgu mæt, så det og de her is. Der var fri bar. Mæs. Der var fri bar, mand. Det kostede lige under 400 kroner for to mand. Altså, godt nok, så var der noget solovand også, men altså. Vi gav under 200 kroner per mand. Og så var der to stuer. To stuer. Vi fik bare at spise 100 stykker sushi for under 400 kroner. Det er value. Det kan man ikke komme fra. Ej, så guys, jeg vil sige tak, fordi I så med den her video nu og smidt et like, ikke? Fordi Søren, han har fandme offret sig i dag. Han kommer til at få den ondeste tynd mave i morgen, mand. Så falder det kommer til at ligge fisk i hans bag næsten. De kan slet ikke nå at blive blørbløst og sådan noget der. Så ja, husk at smide et like. Skriv en kommentar, hvad I synes om videoen. Og så hvis I gerne vil se mig og Søren spise noget mere mad, så kom jeg gerne med forslag nedenunder. Og så ses vi i min næste video. Hey.